Jo, hvad så sammen, og jeg er velkommen til den her video. Som I nok kan se på titlen, så er der good news og lidt dårlig news. Hvad hedder det, som I kan se på titlen? Så skal jeg til USA. Og det bliver i 3 uger, og jeg vil helst ikke sige, sådan hvem det er med og sådan noget shit der, for så skal man skrive reklame på videoen, og det gider jeg ikke rigtigt, fordi det er bare lige en update video om, at da jeg skal til mother effing USA, jeg skal til Miami, Florida, et eller andet fisk, noget i den stil, og jeg er lige i gang med at finde ud af noget, fordi det er 2 dage, om 2 dage skal jeg afsted, så den her video her, når jeg sidder i flyet lige nu, når I ser den her video, når den kommer ud, der sidder jeg i flyet på vej til USA, og der vil selvfølgelig komme en masse på Instagram og YouTube, nogle videoer også og vlogs og sådan noget shit derfra der, som der sådan, du siger selvfølgelig, at de bliver nogle reklamer for det, jeg nu skal rejse med, men de bliver ikke betalt eller noget, det er bare en rejse for. Og jeg tænkte, jeg skal ikke noget i sommerferien alligevel. Det eneste jeg skal, det er, når man stort set kommer hjem fra Østrig, det er her i slutningen af juli. Så jeg har god tid. Det vil tænke, det vil næsten være for dumt at sige nej til. Så jeg skal afsted til USA. Og jeg har været i USA en gang, men det var mere sådan noget, kulturelt noget, som mine forældre lige slæbte mig med på. Det bliver mere sådan noget, en blanding af kulturelt, men også hvor man er sammen med nogle andre unge, og ligesom man hygger sig ned og ligesom også går i skole. Jeg har ikke fået så meget brief om det, så jeg ved det ikke helt. I hvert fald, sidder lige nu og så i gang med at udfylde noget visa og sådan noget shit der, og noget ist eller hvad det hedder, for at jeg ligesom kan komme afsted, og det er meget, meget sent, at jeg får det her vide, fordi det er sådan åbenbart, ja, de har fået et afbud 2 dage før, så jeg er i gang med at finde ud af det nu, så ja, jeg skal til USA, ordentlig footie, også. Der er ikke noget roadtrip eller noget med Ronny, så. Men i hvert fald, jeg skal til USA, og jeg håber, I vil følge med på min rejse, når jeg engang vlogger derfra. Og det vil jeg også sige, fordi nu er det, jeg har ikke prøvet at tage 3 timer væk. 3 timer, jeg snakker om. Ej, det er fandme lang tid, mand. Jeg har ikke prøvet at tage 3 uger væk fra min livestream. Jeg har prøvet 1 uge, da jeg var i Polen. Men det er det eneste, jeg har prøvet inden for de sidste 2 år. Så jeg har ikke været på noget ordentligt ferie noget i 2 år. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gør med livestream eller noget. Det kan godt være, jeg kommer til at streame det nedefra. Jeg skal have lige arrangeret noget, hvordan vi gør. Fordi jeg tror omkring klokken 8-9 til 10 om morgenen eller sådan noget, så er det cirka eftermiddagstid herover. Så eller i Danmark også. Så når den er 8 derover, morgen derover, så er den eftermiddag her. Så derfor vil vi måske kunne streame om morgenen, et eller andet afhængig af, hvordan det kommer til at ligge ifølge dagen, hvis man kan få nogle timer man kan få nogle skoletimer om aftenen og sådan noget der, eller om eftermiddagen i hvert fald. Så kan man streame om morgenen og spise noget morgenmad og sidde og streame derfra, for jeg tager min Razerblade med, og den kan jeg altså godt streame fra dernede. Så det kan være, at jeg lige køber en ekstra skærm, måske køber en PlayStation eller sådan noget shit dernede der, ikke også. Det er måske mange penge at lige smide af, men så kan jeg lave nogle fede streams dernede fra, eller jeg kunne hjælpe streame. Det er det, jeg skal prøve at finde ud af. Jeg sidder lige og snakker lidt fæv også min netværksmand, og hvordan vi gør det, tage min router med også, som jeg købte i USA, som der skulle være brandgod til at streame på. Så i hvert fald, jeg kan med at arrangere en, eller finde ud af en hel masse, til at jeg kan lave noget fedt content dernede, fordi det skal selvfølgelig udnyttes fuldt ud, at man lige tager et smut til USA, og det er fandme, det er en voldfød mulighed, som jeg har fået, og det sætter jeg utrolig stor pris på. Jeg vil ikke sige, hvilket selskab det er med, fordi så skal jeg skrive reklame på videoen, men det finder I selvfølgelig ud af i de senere videoer, og det er sikkert nok noget, I kender. Så i hvert fald, guys, jeg vil sige tak, fordi I så med den video, og jeg sidder i et fly lige nu på vej til USA. Det gør jeg ikke lige nu, men det gør, når I ser den her, det gør jeg, når I ser den her video. Det bliver drengerøv, det gør det sgu. Det kan også være, at det bliver akavet, fordi jeg skal gå alene dernede med kamera. Men der er nok nogle andre hyggelige unge mennesker også, som der skal med. Det regner i hvert fald med. Så yes. I hvert fald, vi ses, guys. I må have det brændt godt med. Hey.